Hvad så, YouTube? Nu spiller vi lidt Dog Modern Warfare dag med Dog Up Survival. Og så der er vi bare dom i dag. Jebba. Og vi spiller sammen med Luther. Det er dog Ja, bare i dag. Ja, vi begynder bare. Og vi spiller i Bahrain. Det er ikke lige den bedste ven, eller... Men en af de, jeg tror den højeste runde, jeg er nået til, det er nok i, jeg tror 54 eller sådan noget, mand. Ja, vi er det elendigt i det her. Jeg siger bare, jeg har spillet det her spil meget. Og var i denne nogle gange lige. Tror du ikke den? Tror du ikke gun? Nej. Jeg har hvor skyder de her? Og Fuck os. jeg bare hader, at den bruger så lang tid på at reload. Pisse. Nice. Du var ikke med. Jeg snakkede lidt, men... Hvordan ser, F5. hvordan ser man, hvor mange døds har man? Skud. Nej, hvor mange har man slået ihjel? Det ved jeg ikke, om man kan se. Det kan jeg ikke huske, om man kan se. Nej. Tror jeg ikke, man kan se. Nej. Nu burde de komme. Kommer nogen dernede? Tag den anden side. Og der er en der. Død. Hvis. Øj, mand, jeg har allerede 3000, mand. Jeg har dato den 602. Jeg gør mig bare klar. Vent lige på, ja. Vi får snart, bedre guns, når de der kommer. Husk, da jeg spillede de andre spil på, PlayStation, der kan jeg ikke finde ud af, hvis hundene de hopper på en. Kunne ikke. Troede jeg altid, man skulle trykke. Jeg er altid vant til at trykke E. Ja, jeg har det også på BD'en. Hunde? Og jeg fik dagpersonerne. Nej. Hvorfor smider du granat? Han var lige smidt op i luften, mand. Hvad de? Jeg har den samme. Jeg har fuldstændig den samme knap. Jeg har 5000, mand. Ja, jeg har både højgranat og granat og knife på rullemus, hvilket jeg ruller min rullemus frem, og så datter den, og så datter den en håndgranat, hvilket jeg holder min rullemus. Ja. Og så jeg der bare dødt både for en knife, og så jeg dem det holde den op. Hvis de der machine gun kommer, så skal vi begynde at købe nogle våben. Ja. Jeg tror de kommer, og så kommer der sådan nogle mere andre shotguns. Nu der de der med machine. Jeg må ikke gerne få en machinepistol, mand. Må jeg ikke få en machinepistol? Du var shit, jeg smed en granat! Hvad lavede du? Det var ikke mig, der smed den. Det var den onde. Ja, det vil jeg også sige. Kom ind. Holy shit, jeg fik mange penge der, mand. Nu er jeg allerede til machine gun, mand. Hvor meget har du?
7.700. Ja. Så har jeg råd til en stor light machine gun. Men jeg skal godt købe den bedste light machine gun. Jeg køber bare light machine gun. Jeg sigter på. Ja, nu har jeg døbt en i mit... Og se hvad jeg har købt, mand. Prøv sådan her stor machine gun her, mand. Kig på mig, mand. Se hvad jeg har døbt. Og sådan en der. Mm. Jeg har holdt min shotgun. Ej, jeg har kun noget. Jeg har ikke så mange penge nu. Det er bare gælder alle. Jeg har ikke mistet al min beskyttelse endnu. Der mister jeg min beskyttelse. Død. Shit, mand. Godt være over ned. Kom lige en masse personer der, og jeg skulle reload. Jeg døde næsten, mand. Holy shit, mand. Så er det... Og Tommer 1, ham der den store mand nu. Nej, det gør jeg. Han kommer lidt senere. Ej, men så har jeg i hvert fald ikke råd til at købe. Assault rifle. Ej, jeg kan ikke få den sidste assault rifle endnu, mand. Nå, jeg venter. Håber jeg. Han kommer... Nu. Der kommer bare en helikopter. Har machine gun til at nakke den. Jeg har en granat. Shit. Det kan godt være rundet. Skyd. Jeg skal i huset. Jeg nåede lige i huset. Jeg nåede... Shit. Fuck, hvor var det fanden lag du? Fik den ene. Den ene burde crash lige om lidt. Hvor fuck er den anden? Den er lige om bag dørene. Dø! Fik den. Nu der var ham den store mand. Det er nu eller næste gang. Eller nej, det er det ikke. Det var en 6 eller 10. Du må ikke... jeg mangler bare $100 det. Jeg skal have nogle skud. Hold nu op med at smide nogle. Fuck. Er det bare... lagger du? Nej, den hopper bare lige ud og spiller nogle gange. Skal jeg... Nej, hold nu op. Jeg skal købe en våben. Okay, jeg har ikke råd til at opgradere det. Nu dommer det. Det er ikke nu, den kommer. Det er dem med, hunden med C4 på, og mændene med C4 på, det er dem, der kommer nu. Kommer smert med C4 på, mand. Død. Her går den der fiskue, mand. Det er bare bang, så er det ved. Okay, de kommer her. Med bilen, der sprang. Død. Nice, mand. Ja, jeg døber den nu. Den er missil. Jeg er bare være klar med den. Godt, mand. Så har jeg ikke råd til at opgradere den igen. Og jeg så machine gun med stor sigte kom på, mand. Der stod den lige i dit ansigt. Ja, det er suicidsbomber. Det er nogen, der kommer og så springer sig selv i luften, mand. Død. Jeg skal bare trykke en gang på musen, så dør de, mand. Oh shit, han er bombe. Ouch. Shit, de kommer fra siden. Du går direkte ind foran mig. Oh shit. Du går direkte ind foran mig. Okay, der kommer en masse.
Så hvad skyder mig? Død. Vil du også trashe? Jeg bliver flashet ud af det. Ja. Og skal lige have købt nogle skud. Yes. Og virkelig den, men... Så jeg kører granatlauncher på den, og så køber jeg sigte. Og det er godt. Så jeg har råd til nogle granater. Og Ja, jeg har fyldt min granat op. jeg har en granat og 2 flashbangs. Og det betyder, at du mig... Det er rundt i 10, nu kommer hun med bomber på. Det var bare nu. Au, for satan, jeg skulle skyde mig. Så du står ind der. Kommer også nogen bagfra. Holder du vagt bagfra? Ja, det gør jeg. Ja. Og så holder vagt ved hoveddøren. Død. Jeg er død. Nu, om bagved. Jeg troede, de begyndte at... Ja, der er så meget armor. Jeg har 0 klud tilbage. Ja, jeg må også hele tiden købe armor på der. Den her skud, den mister mange skud. Ja. Ej, jeg skal over have nogle, hvad hedder det, granater. Have nogle granater. Nu har jeg dummet dine pistoler. Har stadig den der, jeg køber... Ja, jeg dør meget klar med den. Nu kommer han. Mm. Lad mig gøre det nu. Du bare siger det. Ja, Han... gør det nu. Skyd, han skal komme sådan noget. Skyd. Kommer han. Skyd nu. Døde han et? Han skyder efter mig. Han døde et. Ja! Vi fik ham! Ja! Noob, man. Han var i sådan to. Jeg bare blev ved med at døde ham i hovedet. Du er jo nogle beast, mand. Du er Han, beast, mand. jeg har Køber overhovedet... jeg lige beskyttelse, så behøver jeg det ikke. Ja, jeg har nettet lige døbt det. Nu er den bare helt smadret. Ja, goddag, ja. Det var en goddag. Ja, jeg tager så meget døb en Sentry Gun. Og bare sætte den her ned. Sentry gun, ja, det kunne vi godt bruge. Og så sætter den her. Jeg sætter den her, så kan vi sætte en af hver en machine gun og en granate launcher. Er det ikke der med AK, nu du kommer? Jeg holder du vagt ved bagvejen også? også. Det er med AK, du kommer. Ja. Holder du vagt ved bagindgangen, og så holder vagt. Ja, nu kommer lidt. Han der. De begynder at tage lidt skud, dem her, mand. Smid en granat. Fuck, der kom det en granat ind til mig. Ja. Smid granater. Jeg fik nogen. Kommer jeg den sidste her. Sådan der, mand. Ja. Hvor meget har du? 1700. Det hud, hvor meget i hovedet, hvor meget der man har for en den... Jeg har kun 1000, hvor jeg skal købe skud, mand. Ja. Jeg har 2000 nu. Centric. De der dag 1000. 3000. Eller 4000 for en med beskyttede. Hvad for en synes du, vi der døb? Den der 4000. Lad os tage den til 4000. Ja. Kan vi ikke købe en hver, kan vi ikke? Jo. Det mener jeg, man kan. Og så lige folk, der hjælper os. Det med skjold der, man. Det er 5.000. Ja, og så der er en, der var herude. Det med skjold, de koster 5.000. Ja. Fuck det. Oh shit, de kommer.
Hvad for nogen? Oh shit, de kommer bagfra. Kom bagfra. Små lige flashbang og sådan noget. Sådan der, mand. Jeg har næsten 4.000, jeg mangler 800. Jeg har 5.000. Så køb Sentry, så jeg køber lige skud, så kan jeg købe et normalt Sentry. Ja. Og så den normale Sentry, der er net hver... Ja, og jeg døber også en fuld lidt mere armor. Den med armor til 4.000. Jeg har døbt fuld Sentry og plus noget mere armor. Ja, nu har jeg dag 180. Der er bare sæt den nu. Sætter du den der, og så jeg sætter min herude. Du skal ikke sætte din derude. Hvorfor? Nå. Ej, det er ikke så godt. Kan man lige samle den op? Jo. Hvorhenne så? Her over i hjørnet her. Her i hjørnet. Den skal skyde. Ja, sådan der, mand. Dem der er nu heromme ved. Og så der, det her. Jeg tager den lige lidt længere tilbage. Det er sådan der. Hvad der er mest? Din eller min? Det gør din. Jeg kan ikke komme forbi. Jeg kan ikke komme forbi. De bare vil til det af, vi var overtaget. Og den du der trådt rundt på min. Nej, jeg kan godt rykke, vi kan godt rykke hinandens. Åh, shit, der er så en granat herinde. Nej, hvad laver du? Det er et dottet. Jeg ved nogen. Jeg er nede. Rører du ikke op igen? Jo. Så er det bare lige. Undskyld. Pas på, der er en bombe derude. Bombe. Ja, for de ved nogen dommer ind og på at løbe, og så den der, din Sentry-don, der når at ham dem, inden de løber videre. Og derfor den er der. Kunne vi ikke tage den lidt længere tilbage? Og bare lige... Nej, det var der. Jamen. Hvor langt du, Damas? Hvor langt du? Hvor meget koster mænd egentlig? Er det ikke 4 eller 5.000 og 3.000? Det finder jeg hurtigt ud af. Og jeg håber på en med bedøtte. Men det kan man ikke, det er over ved dit flyde. Okay. Nu har jeg døbt mere armor. Nu der hun. Shit. Åh shit, jeg er ved at dø. Kommer du op i den? Eller hvad? Jeg var næsten død der. Hvad er det? Død. Jeg fedt ham lige. Jeg har 5.000, Hvad koster, mand? Nå. Jeg kigger lige. 5.000 var dem med stjål, og 3.000 var, hvad skal vi sige? Du døber ham der med mændene, og så jeg døber den anden. Jeg tager de normale mænd. Det gør jeg også. Ja, jeg har ikke råd til de andre. Det er bare at smide den nu. Ja, du skal bare trykke. Jeg kører lige skud. Ja, det der også. Fuck, jeg har ikke penge. Jeg har sådan 500. Og så er det ikke råd til det. Nej. Altså, jeg har fuck, det der dommer. Kom 2. Fuck, den ene over mig. Oh shit. Her tager min machine gun frem. Så vær klar. Vær pisse. Ja, jeg har den her. Kom, mine mænd, de kommer, mand. Og dine mænd, de går allerede attack, mand. Hov! Fuck dig! Jeg vil det. Jeg smider lige... Nej, jeg har ikke nogen... Jeg smider flashbang ned på ham. Åh, shit, jeg er ned. Hvor fanden er du? Han er flashet. Jeg ryger op. Fuck, pas på, man. Han er big guy, han der. Shit, skyd ham. Ja! Kommer den anden?
Den kommer. Ja! Ja! GG! GG, ja, man. Fuck GG, man. Er din mænd døde, så er det ikke? Wait. Okay, 2 af mine mænd er døde, og... Ja, der er så meget dømt med noget mere armor. Er dine mænd ikke døde? Det ved jeg ikke. Oh shit, jo, alle dine mænd er døde, og nogle af mine er også døde. Fedt, mand. Det gik ikke lige så godt med mændene der. Hvordan ser man hvem? Nej, min mænd. Eller hvad? Det der, det er mine mænd. Dine mænd er døde. De er blevet nakket. De er døde. De er døde, dine mænd. Shit, shit, nu bruger de der våben. Fuck, de der bare awesome. De tager lidt skade. Jeg skal lige se, om dine mænd, de ligger heromme. Og så... Smed du ikke dine mænd, eller hvad? Jo. Kan jeg købe den, når jeg har brugt den? Nej, jeg har 5.000. Ja, der er... Ja. Jeg har skud, så ja. Jeg har faktisk ikke noget. Hvor meget var det nu, da man betalte for, at man op i den? Men kom her, mand. Kom her, mand. Vi skal her, mand. Jeg tror, der kommer helikopter nu. Hvorhenne døber man for, at dommer man op i den? Hvor er Shit, den? de er lidt... Fuck, de der er masser, dude. De er lidt bad guys, de der, mand. De slår lige lidt hårdt, der, mand. Jeg mener, at de... Fuck, jeg var fedt et sejt. De er lidt irriterende, de her mand. Og er du indenfor? Jeg mener det ikke noget med, at nogle gange så kommer der med gas og sådan noget. Latterdat. Sådan noget agtige ting. Og så de har det der våben, du bruger det der en, den der soft machine gun. Jeg har 8.000, mand. Snart 10.000. Bruger det latterdat, eller hvad? Ja, der er sjovt, man bruger... Hvor er den nu? Den der for at hejse, man dommer man op i den. Hvad for en? Det der effekten ved falder man ned, og så dommer man op i den. Og det er den der, det er over i granater, det er sådan en ting. Er du en shit, nu kommer suicide bomber, og se, var nogen, der helt og springer. Det er ham der, det er suicide. De kommer fra den anden vej. Jeg tager den anden vej af med sammen med ham den anden. Det troede lige, det var en friendly der, mand. Det var bare nogen en, mand. De er bare dader. Det er bare, han er et helt magasin. Den ene land nede i en dejlband. Jeg har over 10.000, mand. Jeg har 8.000. Ja, hvorhenne sagde du, ved falder man ned også over i Darnater, og så hvorhenne så? Det er den der ting der, mand. Den der gule ting. Nå. Ja. Og så jeg døber mere armor også. Jeg har 81 ud. Jeg tror også, jeg køber den. Og Claymore. Sådan der, jeg har købt Claymore. Altså, ja. Claymore, det sætter jeg. Så er det lige lidt Claymore nogle steder. Flyt dig! Shit, en hund, oh shit! Oh shit! Min mand, de tager dem, sgu da. Oh shit, jeg er nede. Hunden hoppede op på mig og sprang min Claymore på samme tid.
Shit, flyt. Shit, hjælp. Shit. Jeg har lige døbt den der hejser. Jeg dør. Hvis du ikke tager nogen, der kan lige... Shit, Send der det står dungeon og dem! Men vi sætter en sentry et andet sted hen, fordi den hjælper ikke noget. Sæt den her ind. Sæt den her ind. Nej, for den hjælper ikke noget. Er herinde i den her rum her. Nej, den hjælper stadigvæk ikke så meget, jo en lille smule. Det var shit, der er en granat! Nej! Og så der vi bare holde øje herhenne. Og så sendte vi. Skyder blev de skudt der. Kom nu. Han render herom, det sidste. Og så du bare dut på mig. Ja, jeg ramte dig i stedet for at blive ret ind foran mig. Team døds. De bedste elite soldater døde hinanden. Jeg ikke, skal jeg tage en shotgun i stedet for? Ja, jeg er lige der. Hvad for en er du bedste? Tager den her, og så tager jeg sådan en der på, og så... Der er han bazooka. Det må du gerne tage, hvis du vil det. Det er shotgun. Så er min machine gun og min shotgun. Ej. Og så... Der kommer 3. Er det helikopter eller de dormænd? Og de dormænd. Ja, der slår den. Hjælp herovre. Ja, der slår den ene ihjel med min bazooka. Oh shit, de løber. De løber nu, mand. Fuck, og så ham jeg et med min bazooka. Ja. Yes. Den anden kommer fra den anden side, Du kommer ham her. Yes, så! Du knife ham! Jeg knifede ham, mand. Holy shit, jeg har ikke noget liv. Jeg knifede ham, mand. Holy shit, mand. Kan du købe, hvor mange penge har du? Jeg har... Et nu. Jeg har et not. Jeg køber nogle af de der bare normale mænd der bare kan hjælpe. I stedet for stjål. Ja, jeg synes, de der doll er ret dårlige. De bare der holder bare i længere tid. De holder i længere tid, og så er de også soft machine guns. I stedet for assault rifle. Kom så. Hvorfor der lige komme nogen? Vi har fået en helikopter. Eller det er helikopteren, der kommer med vores mænd. Nå. Oh shit, nu begynder de at beskuge. Eller en god våben. Ja, det er den, jeg har mærket. De har de der... De tager pisse mange skud for langt væk af en shotgun, mand. Har vi kun 3 mænd tilbage allerede? Ja, de dør lige der meget nemt. Nu har jeg det samme våben som dem. Bruger du det samme våben som dem? De bruger det der, okay. Jeg ved ikke, hvor meget vil det skade på dem. Assault rifle. De der er lidt mere end den der jeg har. Prøv at købe det der. Fuck, de bare totalt, der er bare så meget. Okay. 2 andre våben. Okay, der render bare en mand for sig selv. Så jeg ved ikke, om man kan overleve det. Fuck nu væt. Fuck, det her, det skader meget på dem, mand. Oh yeah. Du er bare fedt mange på der. Oh shit, hvad er det? Oh shit, de begynder at få sådan nogle på. Nej, what? Hvad, du døde af en claymore?
Seriøst? Claymore. Hvor fanden var den her? Nogle af forældrene kan godt finde på at sætte Claymore rundt omkring. Nederen. Ja, det er lidt irriterende. Det her våben, det er rigtig godt mod dem. Mm. Det her, bror, det hedder... Ja, der var 4.000. Og... Har du det samme som mig? Det er rigtig godt mod dem. Det her våben er meget godt mod dem. Hvad for en har du? Det her, der hedder noget med det her. Du har brugt det mange gange mod mig. Nå, den der. Ja, den her, jeg har. Ja, den er rigtig god mod dem. Jeg kan godt... Shit, C4 mand. C4 mand er hos foran. Han har lige sagt, der kommer Claymore. Jeg skal nakke mig selv. Shit, mand. Shit, jeg mistede skuden. Har du nogen granater eller noget? Nej, jeg har ingenting. Jeg er nede igen. Fuck, mand. Jeg må lige op. Goddammit. Ja, der. Granat! C4 mand. Ej, en af Mords fordele, de slår en anden ihjel, de der C4 mænd. Shit, chopper, helikopter. Shit, på. Fuck, han opdager jeg ikke. Død. Jeg har lidt skud til at prøve at nakke den. Jeg har brugt de skud, jeg kunne på den. Ja! Jeg var dømt det hele meget til time i den. Jeg skal have helt vildt skud, jeg har ikke nogen skud. Nej, samme her. Ja, der er også døbt det der ved, falder man ned, og så dommer man op. Så tager jeg lige lad mig trykke F5, så køber jeg den også lige. Shit. Kan jeg nå det? Jo, det er den vi dot. Ja, shit, den helikopter igen. Løb nu den. Shit. Løb nu ind, hurtigt ind. Kommer nogen, shit, nu kommer der hul med sprængstof på. Shit, den der chopper der, mand. Den der helikopter der, mand. But nu har de bare totalt meget fans at sætte ammo på. Shit, hund, med mig. But de har bare en masse beskyttelse på. Jeg tager den anden side. Jeg tror ikke, der kommer flere. Helikopteren og en mand mere. Au! Og så lad være, som du siger til mig. Gå lige ud. Pas på at gå ind igen. Så går jeg lige rundt. Fik den? 4.000 fik vi. Jeg har 11.000, mand. Ja, jeg bare hader den der med din... Claymore, shit, mand. Vi lige bliver ramt af Claymore. Jeg køber de der mænd med skjold. Så køber jeg med skjold på. Jeg døber en missil, når ved det ender helt dag. Eller hvad? Nej, jeg døber også de der mænd med 12. Hvad nu burde der en demo lige sådan her? Ja, nu kommer det. En helikopter, siger man. Skyd den hurtigt, inden den nakker alle vores mænd. Jeg har skadet. Shit. Jeg har næsten nakket chopperen. Ja, der er bare totalt mange mænd herhenne. Så er det fucking klæd. Er du oppe? Ja.
Jeg døber så mig Sentudon det, og sæt den herinde. Nej, jeg er ned. Fucking. Jeg ryger op igen, jeg har. Og derfor at du døber den der ved rører man ned, og så rører man op igen. Shit, jeg tror jeg skadede min mand. Hvor med løven? Jeg ælter den der. Shit, jeg vil ryge ned, Kommer. Jeg er ikke ryge ned mere. Guys, det her det er pisse svært. Hvis I sætter noget langt i det her, mand, så må jeg virkelig gerne sidde og hjælpe os. Der står en der, mand. Gå i cover, mand. Hvor chopperen, mand. Kom her, en færdig, mand. Jeg der døb de der... Men hvis jeg... Nej, jeg døber en Sentudon det, eller jeg har penge nok, og så døber mere armor. Du kan ikke købe en Sentry. Hvis man har købt Sentry, så kan man ikke købe en. Ej, nederen. Godt når den dårlige tøtter, eller hvad? Claymore! Hvor fanden sætter de bare Claymore? Fordi de skal være onde mod os. Kom nu hurtigt. Men nu kommer jeg hurtigt. Nej, holy shit, mand. Vi dør sommer. Nu kommer 3 igen. Det når de 1. Og nu kommer der også mænd. For den bank lige henne ved mig. Mand. Den bank lige henne ved mig, Sentu. Ja, en af heaviesne har jeg skadet lidt. Okay. Er det heavies? Ja, jeg kalder dem heavy i hvert fald. Nu kommer der 2 op. Fucking også en dog. I ansigtet på mig. Shit. Sentry, mand. Skyd. Sentry er her. Hjælp mig, for fuck's sake. Det er en mand. Det er en heavy med skjold. Det er en heavy med skjold. Jeg prøver at kravle. Jeg håber ikke, at jeg dør. Skyd dem. Han har stjålet den ene heavy. Skyd ham. På ham. Shit. Skynd at løbe om på den anden side. Jeg dør. Jeg er død over så. Jeg løber. Vi har tabt. Pis. GG hunde. Jeg har dræbt mange mere end dig. Hvor er det henne? Nå, der. Ja, hvor der er noget med heavy, hvor mange? Nej. Skal vi bare spille mod hinanden bare normalt? Ja, vi slutter af herfra, og så slutter vi. Ja, vi smutter herfra. Vi ses i næste afsnit. Hej hej.